Hej, det er her fra Næstved Fjernvarme. Vi vil gerne lige vise jer, hvordan I kan sommerlukke jeres installation, når I ikke skal bruge varmt vand i radiatorerne mere. Og vi har 2 forskellige systemer, vi har siddende på de fjernvarmeunits, som er ejet af Næstved Fjernvarme. De ser sådan her ud. Og Jakob, han vil nu vise, hvordan man skifter på den ene. Det er, at man går, I kan se her, den står i auto, og den skal så over og stå i standby. Det vil Jakob vise nu. Man trykker på pilen, til der kommer lys i displayet. Så kan man se, at der kommer en lille pil heroppe ved auto. Så kan man trykke på plus, indtil den viser standby-funktionen. Så lader man den stå der, og så efter 2 minutter cirka, så slukker pumpen, og den lukker motorventilen, og så er den gået på standby. Og skal man have varme på igen, så trykker man bare modsat minus, indtil vi kommer hen til auto, og så er det det. Så på ECL 110. Det var godt, Jakob. Det var der nogenlunde til at finde ud af. Og hvad gør man ved den styring, der sidder her? Der er der kun en knap, man kan trykke på, og der skal vi helt hen til højre med den. Det er også i standby. Det vil sige, at den lyser i den knap der? Ja. Gul skal den lyse. Super. Så går den også i standby, slukker pumpen og lukker motorventilen inden for et par minutter. Og hvad gør man, hvis man skal tilbage igen? Så trykker du en enkelt gang, og ryger den tilbage til auto. Så står den derovre i auto og blinker der. Så er den klar til at levere varme til radiatorerne igen. Korrekt. Tak skal du have. Slut herfra.